dag den 28. maj 2022. Og jeg er her på Hjallese station og på vej til Park and Ride-anlægget syd for Odense. Jeg er nemlig en af de heldige, der har vundet en plads i Odense Letbanes første passagertog, som afgår kl. 10.45. Turen går non-stop til Tarup, hvor borgmesteren og transportministeren stiger ombord til returløbet. Det første letbanetog med passagerer kørte fra den station, som hedder Parkering Odense Syd, som ligger øst for Hjallese. Her ligger nemlig letbaneværkstedet, der drives af Keolis, som også står for driften af letbanen i Odense og i Aarhus. Odense Letbane skulle have været åbnet i slutningen af 2020. Men coronaen og andre længerevarende godkendelser forsinkede letbaneåbningen. I modsætning til Aarhus, så ventede Odense Letbane på en endelig godkendelse, inden man meldte en åbningsdato ud. Og det må man sige har været en god løsning, så man ikke endte med en aflysning i sidste øjeblik. Klokken 10:20 trillede så det allerførste letbanetog i Odense ind til perron på Park and Ride-anlægget og er klar til afgang til Tarup. Ej, hvis du vil med, så tager du bare på, ikke? Kommer bare på. Hej. Punkt uden stop til Tarup. Når jeg siger det sådan, så kan det godt være, at vi kommer til at holde nogle lyskryds og vente på, at der bliver grønt, men ellers så er der ikke nogen stationer, vi så fair nok. Der var vist en journalist, der så. Jeg vil godt anbefale dem, der står op og holde fast i bøjler og hvad der er holdestikker. Indtil vi lige vender os til togets rytme her. På vejen op til Tarup kan vi da lige høre lidt om designet på den nye letbane. Hej, jeg hedder Jannik Fritjof. Jeg er grafisk designer og visuel koordinator på Odense Letbane, hvor jeg har arbejdet siden 2017 og har været med ind over design af stationer og tog. Vi er her i togsæt nummer 1, letbanekøretøj nummer 01, der har fået navnet Brunderen. Og der kan man se, at vi har fået et meget lyst tog, hvorhen at vi har nogle meget indbydende farver. Det er en meget rar atmosfære. Samtidig så har vi også en meget tydelig skiltning, især på vores displays og på selve den skiltning, der er ned langs med toget. Vi har nogle meget behagelige sæder, der er lavet af bomuld fra Kvadrat i Ebeltoft, hvor vi har fået vores eget stof. Vi har nogle meget synlige holdstænger, som ikke har en pangfarve, der forurener ned igennem toget. Så vi har gjort ret mange tiltag med toget, for at det fremstår så enkelt og så indbydende og så varmt som muligt. Hvis du ser på Odenses farver, fortogene, bygningerne, så er det kun varme farver, der bliver brugt. Så letbanen skal være en repræsentation af byens farver. Vores letbanekøretøjs farve er en repræsentation af Odense, men den falder ikke ind i byen. Hvis du vil have en farve til at falde ind, så skal den være mørk. Det er derfor, vores kørestrømsmaster, de er mørke. Det vil vi gerne have, falder ind i omgivelserne. Toget derimod er meget synligt, fordi det har en lys farve, men en lys farve, der er relevant til at repræsentere Odense.
drejer vi jo ind på Øster Stationsvej. Men den kører ret godt, ikke? Ja. Altså. Ja, her har vi så vores nøddøråbner, som er gjort grøn. Og det er et af de eneste steder i Danmark, hvor den er blevet grøn, fordi at det bedre repræsenterer nødudgang, hvor der er krav til, at nødudgangsskiltningen skal være grøn. Men de tyske krav, hvor toget er bygget, sagde rød. Så vi undersøgte, og vi fik lov til at lave vores grønne, som er en bedre visuel afkodning af, at her er tale om en nødudgang, og ikke noget, der har med brandslukning at gøre. Altså en anden ting, jeg synes, der er vigtigt at understrege, det er, at al kommunikation i vores togpositioner er på 2 sprog, dansk og engelsk, og det er uden undtagelse. Lige fra vores opkaldsenhed står på dansk og engelsk, vores linjekort er på dansk og engelsk til de stationer, der har en engelsk oversættelse, vores skiltning er på dansk og engelsk, vores udkald i toget er også på dansk og engelsk. Letbanens sæder er faktisk rigtig dejligt bløde, og ikke ligesom metroen eller andre transportmidler, hvor sæderne er meget hårde. Så hvorfor lige bløde sæder her i letbanen? Det er jo fordi, at vi gerne vil give borgerne en højkvalitetsoplevelse i letbanen. Selvom det måske i mange tilfælde er tale om en kort tur, så synes vi stadigvæk, at det er vigtigt, at det her er et højklasseret offentligt transportmiddel, hvor at du får en god sædekomfort, du får en god kørekomfort, du får en god visuel oplevelse. Letbanetogene har også et stort flexrum til f.eks. cykler og barnevogne. Altså, i de første tegninger til de her tog, der var vores flexrum en anelse mindre. Herover der havde du en sæderække, men den blev så fjernet, og vi indsatte klapsæder i stedet for at få mere plads i de 2 flexrum, vi har i toget. Så det er en ændring, vi har foretaget undervejs, for at gøre letbanen bedre til at medtage cykler, kørestol, barnevogn osv. Ham her kommer til at sætte rigtig lang tid dernede af, så for han ikke skal indhente ham, så kører han først. Det er inde på Albania. Jeg ved ikke. Det ved jeg faktisk ikke. Nej, det kan faktisk godt være et stykke på flakgøren, og så bare tager en af de andre. Så kan vi måske være, hvis vi kunne bedre, så vi kan finde en løsning. Okay, så mange plejer der ikke at være, når vi kører herud med tomme kørekort. Ja, så er vi kommet til Tarup Center, og det er her, hvor der kommer rigtig mange passagerer med, fordi det er officielt det næste tog, der kører herfra. Og her fra Tarup steg både borgmesteren og transportministeren ombord til returløbet. Og på vejen blev der ved hver station lavet korte indvielser, hvor snore blev klippet over. Ja. Hej. Tror du? Ja, det tror jeg. Det tror jeg faktisk, det er Jeg vil gerne kigge om og nok ikke. Ej, hvor er det godt. Jeg kunne forestille mig, at det handler om tid færdigt. Det tror jeg ikke så længe. På Albani-tog stod en masse mennesker og ventede på de 2 første letbanetog mødtes samtidig.
fantastisk. Masser af glade mennesker. Lydløs. Hvad siger du? Og helt lydløs. Der var i hvert fald ikke enten glade mennesker, så skide godt. Her skulle den sidste snor klippes over. 3, 2, 1, nu! Og bagefter bød H.C. Andersen dem alle sammen velkommen til eventyrets by. Som i dag, i det gamle eventyr om årtusinder, skriver digteren, ja, om årtusinder kommer de, rejsende på dampens vinger. Nu behøver vi ikke vente længere. Vi har ventet, nu sker det, og fra i dag af kan hele den hvide verden rejse helt ind til byens centrum, H.C. Andersens by, på byen Danmarks grønne hjerte, hvor alt andet er vand ved siden af. Fra i dag kan vi rejse på dampens vinger. Vi kan rejse let på letbanen og mødes i Odense, eventyrets hovedstad. Vi har fornøjelsen at gå sammen med jer, spacere sammen med jer til scenen på Flakhaven. Her gæster, borgmester, denne vej. På scenen i Flakhaven blev det store åbningsshow afholdt med musik og taler fra blandt andet borgmesteren og transportministeren. På vej herind havde vi faktisk små mini-åbninger af stationerne, både ude fra Tarup-centret, hvor jeg var med, og ude fra Hjalles station, hvor det andet tog kørte fra. Udover at kunne opleve den udelte lokale begejstring for at være med til at åbne en station i områderne, så fik vi også små gaver med på vejs ind, og dem, der står forrest, skal se dem, de ligger nede foran scenen. I andre kan komme op og kigge på dem bagefter. Vi fik overrækt en lille genstand, et mindre symbol, der viser noget om de meget forskellige bydele og kvarterer, som letbanen binder sammen. Jeg må starte med at erkende, at jeg stadig er lidt skuffet over, at mit forslag til navnet til letbanen ikke vandt. Kan I huske, da vi stemte om det for et par år siden? Brunderen vandt. Jeg havde indstillet Tager det letbanen, men måtte se mig slået på målstregen, og det er der også. Det er helt rimeligt. Så har jeg også noget at sige til jer, der ikke er så vilde med letbanen. Vi lytter til jer, og vi lytter til jeres frustrationer, og vi har forståelse for den ændring, som banen er for jer. Men jeg håber, at I vil give letbanen en chance. Kære alle, letbanen er her. Letbanen er åben. Stort tillykke til Odense, til Fyn, til Danmark og rigtig god tur. Indbyggerne i Odense skal stadig lige lære at vende sig til den nye trafikant i bybilledet. I år er det nemlig 70 år siden, at den sidste sporvogn kørte i Odense. Odense Sporveje kørte for første gang den 5. oktober 1911 og kørte mellem Fruens Bøge, forbi byen og ned til Hunderup Skov. Senere blev nettet udvidet til flere strækninger, og sporvognen kørte nu hver 7. minut på grund af den store popularitet. Men på trods af den store succes, valgte man i Odense som den første by at nedlægge sporvognene. Sporvognene skabte problemer på vejbanerne, som de skulle dele med de stigende antal bilister, og samtidig så var materialet blevet meget forældet. Det blev besluttet at erstatte sporvognene med busser, så den sidste sporvogn kørte den 1. juli 1952. Så har vi indviet Odense Letbane. Og i modsætning til en sporvogn, så kører letbanen i sit eget tracé.
Det vil sige, at letbanen ikke er afhængig af bilisterne, som kører. Nogle gange ikke helt rigtigt. Der er nemlig sket små uheld både i Aarhus og i Odense. Og ofte står der i medierne, letbanen påkører bil, selvom det i virkeligheden er omvendt. Letbanen kan jo af gode grunde ikke undvige den øvrige trafik. Så alt i alt handler det om tilvænning, og at letbanen fremover kommer til at være en del af byens trafik. Indvielsen af Odense Letbane blev fejret flere steder. For eksempel i Tarup, hvor der selvfølgelig blev serveret den traditionsrige brunsviger. Andre stationer var der underholdning, og i nogle tog var der arrangeret live musik. Letbanen kører ikke kun igennem den hektiske store by, men også igennem de naturgrønne områder i den sydlige del. Banen strækker sig fra Tarup Center igennem byen, forbi Rosengårdscentret og det nye universitetshospital og helt til Hjallese, hvor der er forbindelse med Arriva mod Svendborg og Odense. Og måske vil der komme nye etaper til Odense Letbane i fremtiden. Jeg vil ønske Odense Letbane rigtig meget held og lykke fremover. Og så håber jeg, at den bliver udvidet til andre egne af Odense. Så jeg vil sige tak, fordi I så med. Husk at give et like og abonnere på kanalen, og se gerne flere af mine videoer her på Kennys Film. Mit navn er Kenny Kardevasam. Hej.